Fordomspanelet er tilbage på Beton TV. Vi har samlet et nyt panel af 5 fordomsfulde studerende. Her er de. Christian, 24 år. Statskundskab. Pernille, 21 år. Psykologistuderende. Thomas, 25 år. Fysikstuderende. Lise, 22 og kiropraktorstuderende. Emil, 23 år. Idræt og sundhed. Hej, og velkommen til fordomspanelet sæson 2. I dag skal vi teste fordomme om kiropraktorstuderende. Laver de andet end at massere, og vil de i virkeligheden gerne bare være læger? Det skal vi prøve at finde ud af i dag, så prøv at følge med mig en gang. Fordom 1. Værste fordom. Jeg tror grundlæggende, at kiropraktorerne gerne vil være læger. De kommer i kittel, fordi så bilder de folk en af de læger. Men egentlig er de bare kiropraktor, ja. De går klædt ligesom medicinerne. De skal jo ligne dem. Hvor mange gange har du fået afslag fra medicin? Alt for mange gange. Jeg startede med at søge ind, da jeg startede i gymnasiet, så hvad er vi oppe på? 7 gange? 0. 0 gange? 0 gange, ja. Aldrig. Jeg har aldrig fået afslag fra medicin. Det har jeg fået 2 gange. Du søger ikke sådan, mens du læser og så og bare skipper kiropraktor? Jo. Okay. Jo, jeg søger hver sommer. Det er ikke fordi dit snit ikke har været højt nok til at komme ind på medicin? Nej. Jo. Det er jo fuldstændig vanvittigt, at vi ikke også kan kalde os læger, når vi er færdige. Fordom 2. Fitness, fritid og forkælelse. De kan lide at gå op i, at de har en flot krop, når de nu skal vise den så meget frem, som de skal. De hele tiden sådan vil massere en eller pille ved en eller et eller andet, fordi at de er virkelig bare sådan kropsinteresserede. Vi ved alle sammen, når vi er til kiropraktor, så ligger vi og råber, fordi det gør så fucking ondt, de laver for os. Så de kan godt lide at påføre smerten. De rigtig gerne vil se et flot eksemplar af det modsatte køn let påklædt, så de kan knække det på en eller anden måde. Jeg har lidt ondt i nakken, sådan. Kunne du have lyst til lige at prøve at hjælpe mig med det? Massage er jo ikke kiropraktorens generelle fag, men vi kan godt finde ud af massage, og vi kan da godt massere dem, så kræver det, at du smider tøjet. Altså, jeg vil sige, vi kører godt herind. Du er lidt spændt, ja. En lille smule. Vi kan også sætte nogle triggerpunkter på dig, hvis den ja. Noget, der gør, det gør lidt ondt. Det vil du godt lide. Au, for kan du godt lide, at det går ondt på folk? Man plejer at sige, at det skal gøre ondt, før det går godt. Det gør ret ondt. Ja, det gør det. Og det kan du godt lide? Det er da sjovt. Men lige så snart, at de begynder sådan at skrige, så har I gjort jeres job godt nok? Hvis de skriger inden, men altså, de skal gerne få en forbedring bagefter. Ja. Men de må godt skrige, hvis de har lyst. Laver du andet i din fritid, end at massere folk? Nej. Fordi lige snart jeg kommer hjem, så kommer kæreste, nu skal du massere mig igen. Og jamen, så må jeg jo massere ham igen. Altså. Går du tit i fitness? Ja, det skal. Det skal en 4-5 gange om ugen. 6 gange i ugen, tror jeg. Man vil gerne være lækker nøgen, jo. Altså, du skal jo ligesom være fit for at kunne være kiropraktor. Vi har jo ikke noget tøj på så ofte. Fordom 3, 6 og scoretricks. Deres bedste scoretrick, det er nok, at du har lidt ømme skulder. Skal jeg ikke lige tage ved en gang? Jeg tror, at de spørger, om man godt kunne tænke sig at komme med hjem og blive knækket. Skal vi gå hjem og se på den ryg? De har jo alle mulige sjove instrumenter, de bruger, og sådan noget der, altså sådan nogle sexgynger og sådan noget der, sådan nogle vilde ting, store ting. Det gør ikke noget, hvis den anden part får lidt hold i nakken eller lignende, fordi det kan de godt kunne være. Nok i meget velovervejede positioner, fordi de ved sikkert lige, hvor de skal trykke for, at det er godt. Jeg ved ikke, om de er decideret liderlige, men de har i hvert fald lyst til et andet køn, tænker jeg. Har du nogensinde brugt dit studie til at score? Ja, altså, jeg prøvede, men det virkede ikke. Ja, jeg har brugt mit studie til at skrue. Jeg stod og dansede med en, og så tog jeg lige nakken her, og så sagde jeg, der er noget galt med din nakke. Jeg er kiropraktor. Og så blev hun bange. Kom lige med en dårlig joke med omkring knæk og bræk. Hvordan bruger du pensum fra undervisningen, når du har sex? Uha. Altså, jeg har da testet kremasterrefleksen. Hvad går den ud på? Jamen, det går ud på, at man stryger op af låret på manden, og så ser man den ene også, den lige hæver sig lidt. Jamen, man ved jo lidt, hvor der er nogle mange nervefiber, og det er jo også en meget, meget føling. Hvis du skulle give en professionel vurdering af de her 2 stillinger, hvilken en er så bedst for damens ryg? Men det vil jeg sige, det er stilling 2. Puh, jeg tror, det er den her over. Rent biomekanisk. Vi er nok til stilling 2. Ja, så er det den her stilling.
Så er vi på toeren. Fordi der har hun sådan flad ryg. Ja, lige ryg. Mm. Ja. Kan det være et problem, at ryggen er, som den er i stilling 1? Ja, det ligner, hun har ret meget svaj i lænden, og det er jo altså ikke særlig sundt. Sådan er det jo med kiropraktik. Det går vildt for os, men vi kan altid rette det på plads igen bagefter. Fordom 4. Favoritflimmer. Sådan noget bones, vel? Det er en serie om knogler. Det kan de vel godt lide. Sådan nogle bones og den type serier. Bones, det kunne godt være. Hvis jeg så nævner Dr. Brennan og Booth, er det så noget, der siger dig noget? Nej, det er det godt. Hvem er det? Hvem? Jeg kender dem ikke. Du har aldrig set Bones før? Nej, det har jeg ikke. Booth. Så du ser Bones? Ja. Fordom 5. Idoler. Det største idol, det er bare læger. Ja, jeg kan ikke lige komme på nogen berømte kiropraktorer, så det må være en læge. Hvis du nu skulle vælge en af de her to, som du helst ville være, ja. Hvem ville du så være? Jamen, så ville jeg være læge. Jeg vil nok helst være lægen. Det ville være lægen? Ja. Så er vi nok over på den her. Så vil jeg helt klart vælge at være læge. Mm. Ja. Hvordan kan det være? Det er fordi, at mit hoved er lagret med så meget viden, at det vil simpelthen være spildt på at være massør. Lægerne læser sammen med os kiropraktor, men de har bare ikke helt lige så mange eksamener, fordi de ikke er helt lige så dygtige som os. Det var fordomspanelet for den her gang. Og husk nu, at når du kører mod Bellevue og solnedgang sikkert et syn, er det okay at være fordomsfuld.